Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag spiller vi Suspect i Roblox med min veninde Edith. Okay, jeg blev survivor. Hvad blev du? Jeg blev survivor. Det er jeg ikke så sikker på. Jeg blev survivor. Det tror jeg ikke på. Det er fordi hun er killer. Jeg blev... Jeg er ikke på sikkerhed. Men jeg blev altså survivor. Det tror jeg ikke på. Jeg blev survivor. Men det tror jeg ikke på. Jeg laver taskes. Jeg løber bare rundt, for jeg har næsten aldrig været på det her map før. Det er det nyeste map, der er. Og jeg har faktisk... Jeg har set. Jeg har faktisk heller... Det er lang tid siden, jeg har spillet Suspect, så det er det nyeste map. Jeg har også prøvet i hvert fald. Er det ikke også første gang, du prøver det? Nej, jeg har 18 wins. Ja. Jeg har 18 wins. Men det er jo første gang, du prøver det der map. Ja, det er første gang, jeg prøver det her map. Hvor mange wins har du egentlig? Noget med 400 eller andet. Jeg tror, det er hende, der er Rosie Polly 3. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er hende, der er Angel. Ej, hvad hun... Det kan du ikke tro, at det er hende, der er Angel. Fordi hun tager mig, og så bliver jeg votet ud nu. Jeg gætter stadig på Rosie Polly 3. Det gætter jeg altså ikke. Jeg tror så meget, det er Angel. Det kan du ikke sige. Jeg har fået svært på, det er ikke dig, der er killer. Nej, det sagde jeg jo. Selvom det kunne godt ligne dig at lyve, om du er killer. Ja. Hvor mange abilities har du egentlig? I hvad? Ja. Hvor ser man det henne? Det er dem, der man kan bruge, når man er killer. 0. Sikker på det? Ja, jeg ved ikke, hvordan man bruger dem. Det er sådan noget, så kan man for eksempel have en, hvor man så kan blive til en eller anden en. Og så er der også en, så man så kan se, hvor alle de andre er. Og så er der også en, hvad er det nu, hvor man kan blive usynlig. Okay, men det har jeg altså ikke hørt om. Og jeg tror, hvis den kostede, den hvor man så kan blive til andre, den kostede hvis det er omkring, de der 7K. 7.000? Ja. Og man bare kan ligge på. ja, det er nemmere. 1000 af de der. Okay, Edith. Kom så stem så på hende der Polly. Det gør jeg altså ikke. Hvad? Jeg tager altså hende der hele tiden. Jeg er overbevist om det. Jeg tror ikke på det. Se, jeg er helt sikker på det. Jeg sagde det. Ja. Jeg sagde det. Hvorfor er jeg så dårlig? Ja. Jeg er dårlig til at gætte. Nu kigger jeg på hende der Rosie Polly 3. I dit løb. Ja, ej. Nej, jagter hun mig? Ja. Stadig? Ja. Ja, nej, jagter hun mig? Ja. Nej, hun har kniven frem. Jeg sagde det, Edith. Hun har kniven frem. Løb igennem den der skank. Ja, men det kunne jeg ikke lige. Edith. Ja, undskyld mig. For filan. Nej. Kom så, Edith. Jeg håber lidt, du dør. Hvorfor? Fordi... Ja, jeg er for ung til det. Du trykkede... Jeg er helt overbevist, om du trykkede på knappen, da hende der Angel, hun prøvede at stemme mig ud. Nej, det gjorde jeg simpelthen ikke. Jeg kunne aldrig finde på det. Så skulle I bare se hendes ansigt lige da jeg sagde det. Hun smilte helt vildt meget. Eller hun smiler helt vildt meget. Nej, det gør jeg ikke. Jo, du gør så. Nej. Jo. Hun er sådan en... Hun har lidt svært med ikke at skulle lyve hele tiden. Jeg lyver aldrig. Okay, en enkelt gang eller to her. Jeg blev survivor. Jeg blev faktisk survivor. Sikkert. Ja, Amma, jeg blev survivor.
Hvorfor siger du det med den der stemme? Jeg bliver Survivor. Det ved jeg ikke. Nej, du ser ikke noget, vel? Du zoomer. Please, sig du ikke. så der så meget. Du stemmer ikke på mig. Du siger ikke, det var mig. Jeg trykker ja. Nej, men du siger ikke. Jeg har trykket ja. Nej, du tog en anden. Dygtig pige, Edith. Dygtig. Ja. Ej, så bliver hun bare inde i Jeg det der spil. er sådan en dygtig pige. Jeg vil se, Jeg kender en pige, der er større end mig. jeg vil se, om jeg kan finde nogle tasks. Okay, nu følger jeg efter Edith, for hun laver tasks. Hvorfor mig? Fordi så ligner det, at lave tasks. Ja. Er jeg ikke bare klog? Ja, jeg kommer til at narre med at vise et sted, hvor det engang er en task. Ha, der er ikke en task der. Jo, der er. Nej, der er ikke en task der. Jo, for det ved jeg. Jeg ved, hvordan de der tasks ser ud. Og så bliver jeg lige stående. Jeg håber lidt, jeg kan nå at dræbe en mere, men jeg er bange for, at alle de andre ser mig, så... Inklusive Edith, for... Jeg håber ikke, hun får lov til at trykke. Det gør hun ikke, for alle står på den der. Please sig det ikke mig, please. Nej, hvad nu går det hurtigere, gør det ikke? Nå, det er først, når Nej, jeg task med nej. Jeg trykker ja. Nej, du gør. Bare ærgerlig. Jeg gider ikke mere, at du skal spille. Så vil Nej. jeg lige have, at vi prøver en gang igen. Du ser irriterende at spille med. Nej, det er jeg ikke. Jo, du er. Jeg er faktisk meget god til at spille nu. Det tror jeg så ikke på. Ej, når vi spiller spil, hvor man ikke skal dræbe hinanden og stemme hinanden ud som suspekt, så er det egentlig fint nok. Jeg synes, jeg er den bedste til suspekt. Nu blev jeg survivor. Ja, jeg blev survivor. Det tror jeg ikke på. Jo, jeg blev survivor. Hvis du stemmer mig ud i går. Så stemmer jeg. Så hvis jeg bliver killer, så dræber jeg dig som den første hver eneste gang, vi spiller. Nej, prøv at se. Jeg er survivor. Du nåede ikke at se det. Han trykkede på knappen. Upsi. Nej, det er ikke ham. Jeg så ham på gangen. Det gjorde jeg også. Jeg så ham på gangen. Han gik ind i et skab. Det var meget mærkeligt. Men det mindste, jeg fandt et hemmeligt rum. Nej, vis mig det. Nej. Jeg er overbevist om, du er killer, så nej, jeg kommer ikke til at vise dig det. Nej, jeg er survivor. Det eneste dårlige med det her spil, det er faktisk, at der er mange folkelige timer herinde. Ja. For eksempel også. Ja, men det er ikke altid vi timer. Nogle gange, hvis nogen vælger hinanden, så trykker vi nogle gange ja. Ja. Jeg elsker at få endestemplet. Nej, hallo, det er hende der. Hun dræbte mig. Edith. Jeg ved ikke, jeg står inde i et skab. Ej. Jeg kan ikke Tro på mig. Jeg gider ikke ud af det her skab. Nej, det er ikke hende. Jeg tror, Squid og hende der de timer. De timer så meget. Ja. Fordi han så godt, det var hende. Det mindste her. Jeg ved godt, det er lidt for sent at sige, at du vågner død for lang tid. Jeg ved i det mindste, du er ikke killer. Nej, det er ikke altid, jeg lyver. Jeg er faktisk heller ikke killer. Det tror jeg så ikke på. Jo, Jeg har ikke set... Du dræbte hende der. Se, jeg er død. Nå, jo, jeg så godt, hun var killer. Du blev dræbt af hende. Ja. Nogle gange husker jeg ikke så godt. Lidt irriterende. Hvorfor står du bare stille hen med mit liv? Fordi det er sjovt. Nu skal der drama, det vil jeg godt sige. Prøv at se nu. De timer, og så prøver hun at dræbe ham. Det er fordi, hun gerne vil vinde. Hvad er det? Man vinder bare et win, ikke? Ja, man får et win.
får man ikke penge? Det ved jeg ikke. Måske. Ja, nej. Nå. Nu er vi også ved at være til vejs ende, så tak fordi I så med i... Eller nej. Det er en... Eller... Undskyld, jeg så forkert. Yes. Jeg er bare ved at være lidt træt i dag. Vi er på vej. Vi er snart med vejs ende, så vi er snart færdige. Men vi tager lige hurtigt office, og så måske en mere. Ja, En eller to mere. Jeg tror, vi tager en mere, gør vi ikke? Eller to. Måske to, hvis den her runde den bliver kort. Ja. Jeg er bare en survivor. Jeg er bare en, der bare går rundt og laver lidt task. Hvad blev du? Kunne du høre, jeg sagde lige op survivor? Det er jeg også. Jeg tror, du har brug for høreapparat. Måske har jeg brug for briller, hvis det er lidt så forkert. Ej, så kan jeg ikke komme der ind med den. Jo, den der vej. Yay. Okay. Og jeg tror, det her det bliver en sidste runde. Det kunne godt være, at vi måske kunne nå et hus eller et eller andet. Så vi måske finde en seng inde i et hus, og så kan vi sove. Hvem er det, man kan... Yes, jeg nåede at trykke på knappen. Ej, jeg stemmer ikke på dig. Bare roligt. Det kunne jeg godt have. Stemme ham der med hvidt hoved. Eller et eller andet. Nej, jeg stemmer Angel ud. Hej. Du skal ikke være med i det her game. Please, hun er killer. Please. Yes! Okay. Så nu er vi sådan ved at være til vejs ende, så tak fordi I så med i den her... Der er et hus. Jeg skal hente det der hus. Nej, tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Og tjek Pip og Pjat ud. Hej.